Åha, det er altså det her fjerde spil mellem Myva og 20 Broccoli. Myva som Protoss som sædvanlig, og 20 Broccoli som Terran sædvanlig. Og vi kan altså få at vide, at use medevacs to support large infantry groups. So use their transport abilities to take infantry behind enemy lines for surprise attacks. Får vi altså lige at vide af blisteringens ansvar, jeg lige ved at sige, fordi jeg ser de der spørgsmålstegn, som banen altså ikke hedder, den hedder altså Metallopolis. Metallopolis, som Myva altså har fået lov til at vælge, og som vi skal se en kamp på her, som altså kan gå hen og blive lidt lang, fordi at det synes jeg ofte, de bliver her på Metallopolis, især hvis de ligger i modsatte ender af kortet. Og så er det altså, at det går løs lige om lidt, og jeg har startet recorden, så hvis I misser noget som helst af den her kamp, så vil I altså kunne se den senere på VOD. Men altså, det håber jeg da ikke, de gør. Jeg håber, at I bliver her og ser den her kamp, og ser den udfolde sig, og ser, hvordan den bliver kommenteret, og hvordan er de to spillere, de spiller. Så er vi altså i gang med den her fjerde kamp imellem de her to spillere. Myva op i klokken 8:30 positionen, og 20 Bro, som altså er 20 Broccoli her i 6:30 positionen. 6:30 positionen her. Og Arlan, han skal lige reklamere for vores dejlige, dejlige sponsorer, billigspil.dk, coolskins.dk og headweb.com. Og I skal altså skynde jer ind på www.starcraftii.dk. Ikke nu, ikke nu, bliv her på streamen, ikke nu, bliv her på streamen og se spillet udfolde sig. Det er altså her, hvor at fjerde runde skal slås. Der står 2-1 til 20 Broccoli, som altså kunne gå hen og vinde den Starcraft-turnering nummer 3 heroppe. Første præmierpriserne, hvis han altså går hen og vinder det her spil, det er altså to spil, at Myva han skal vinde for at vinde 100 viewers! Hurra! Yes! Næste mål, 1000! Ja, ja, vi kan kun håbe bare. Sådan der. Yes, så er vi simpelthen i gang. Barracks bliver ført op her igen. Lidt anderledes fra sidste spil, hvor at 20 Broccoli altså placerede sin barracks. Det har han vist nok gjort et par spil før, synes jeg har lagt mærke til. At han har placeret sin barracks sådan, at, at der ikke har været plads til en reaktor, og ikke har været plads til et tech lab. Men det er der altså nu, og jeg tør simpelthen ikke andet end at lige åbne vinduet, sådan at der kommer med noget luft ind nu, da jeg ser, at computeren den hakker en smule. Så skynder jeg mig lige at åbne vinduet, og så kan jeg lige sidde og se på production tab lige 2 sekunder, mens jeg åbner det der vindue. Sådan noget der, så må de råbe udenfor, hvis de vil, så får I det med på lyden. Så er vi altså i gang med spillet her, hvor der bliver sendt en probe hen igennem systemet her, hen på det anden side af kortet. Myva finder altså ikke sin fjende her, han finder først sin fjende det sekund, at han sender en, jeg var lige ved at sige myg, fordi der lige fløj ind af vinduet. Men altså, han finder først sin fjende, da han sender en probe her ned i bunden af kortet, hvor han altså finder 20 Broccoli. Eller mindst, så ser vi altså en pylon, der går op sådan skjult rimelig godt her om bag røgen. Jeg ved ikke lige, hvad det handler om. Men der går altså et cybernetics-kort ned, og jeg er helt sikker på, at vi får lov at se et dejligt stalker-micro-spil igen her fra Myvas side. Myva, der ikke behøver at vide, hvor hans fjende nødvendigvis er lige fra starten af. Han skal bare vide, hvor han ikke er. Hvilket jo sådan set siger, at han godt ved, hvor han er, og det jeg lige sagde, det var lidt noget vrøvl. Men I forstår, hvad jeg mener. Har man ikke fået sin fjende 2 steder, så ved man altså, at han er det 3. sted. Sådan der. 20 Broccoli er altså her med sin reaktor, som han har bygget de andre spil, klar til at producere marines, som vil kunne møde de her stalkers, som han ved kommer. Og der kommer den første Chrono-boosted stalker der ud. Det er jo det samme spil, vi har set før. Og jeg glæder mig simpelthen til at se det der stalker-spil der. Jeg glæder mig. Men der kommer altså også en del marines ud her, og 20 Broccoli, han ved altså også godt, hvad han skal forvente. Han bygger en bunker og smækker den op forholdsvis hurtigt, bygger et factory for de enheder op, som han har lyst til, tanks og så videre, så har han countet de stalkers. Og jeg kan godt se, at det kunne blive et meget svært problem her for Myva, som vælger at bygge et Stargate. Stargatet, som han altså forsøgt med i, jeg tror det var andet spil. Ja, det må det have været andet spil, hvor han byggede et Stargate, men dog ikke fik brugt de der Void Rays til specielt meget, og altså fejlede, og ikke kunne rette det op med de Phoenixes, han byggede 2 stykker af. Hvilket selvfølgelig var ærgerligt, fordi alle sad og håbede lidt på, at der kom Void Rays, i hvert fald dem, der sådan havde en lille Protoss inde i dem. Hvilket jo
var ærgerligt, at vi ikke så, at de blev brugt mere end på et supply de på. Her kommer de her stalkers altså ned for at gøre noget skade, men der er altså en bunker oppe og klar til at skyde, og det giver altså ufattelig meget skade lige med det samme. Void Ray Rush kunne godt trække en masse ud af den der bunker, og så skubbe det lidt væk, og han producerer han flere... Han producerer ikke flere marines. Han producerer til gengæld tanks. Og som de fleste ved, der sidder herinde på channelen, de fleste, der i hvert fald har spillet eller set StarCraft før, så kan tanks ikke skyde op i luften, hvilket kunne gøre et lidt stort problem for ham. Og så er det jo igen, han skal overveje det der, sender den første Void Ray afsted med det samme, eller overveje, venter jeg til at have to. Og det glæder mig til at se, hvad chatten har at sige til efter det her spil selvfølgelig. Hvordan det ender gået. Protoss Robotics Facility er lige gået op. Og vi har altså 101 viewers på Ustreamen. Woo! Og så er vi altså, Shark står altså her bag den her Mengs-statue og gemmer sig lidt. Han vil gerne stadigvæk vise, at hans pres det ligger der foran på, men nu sender han sin... Wow. Nu sender han sin Void Ray hen til hans styrker her i fronten. Og begynder at ødelægge... er det ikke lidt... han charger jo selvfølgelig. Det er da derfor, at den befinder sig der. Han charger altså sin Void Ray op, og nu hakker det en af dem. Og så angriber han simpelthen bare den her bunker. Får såret sin Void Ray. Void Rayen, der altså flyver direkte ind i basen, og bliver dog... Nej, den slipper væk! Hvor er det vildt! Det er så typisk Myva, det der med at få sin unit ud derfra, lige med det samme. I må simpelthen undskylde, at det hakker lidt. Jeg ved ikke, hvorfor at det gør det. Det kunne være, fordi min computer er ved at blive varm, men det kunne også bare være streamen, der altså bliver lidt tung lige nu, eller et eller andet her ved 100 seermærket. Det gør ikke noget som helst. Det burde kunne være til at se. Nu er det vist også tilbage. Det er kun lige kort. Og vi ser altså Banshees med Cloak, der er på vej op. Og hvis at han ikke har et robotics facility, han har et robotics facility op, ham her Myva, så kunne det altså blive rigtig, rigtig farligt. Kommer nemlig Banshees op, og de er ved at få opgraderet Cloak, som kan blive en meget dyr investering, som er en meget dyr investering, som vi altså måske kan se blive totalt smadret af den observer, der bare kan komme ud her fra Myvas side. Men han kan godt komme ind og få nakket et par probes selvfølgelig med den der Banshee, før Myva opdager, at der ligesom sker noget. Men igen altså, han har jo Void Racer, men hurtigt kunne følge efter dem på den måde og så videre. Jeg ved ikke, hvor heldigt det er, det der Banshee han bygger nu. Nu har han også supply blocked. Ej, så I det? Chew bro, han blockede sig selv. Han blockede sig selv i nogle sekunder der. Der er der så Banshees inde, og der skal så komme en observer ud. Lad os klikke på Banshee og se, hvor mange kills den får, imens vi lige kører ned i den anden base og kigger på units. Her bliver Myva sender sine probes meget langt væk der. Det er lidt uheldigt, kunne man godt sige. Han skulle måske bare indse, at han havde fået en observer ud for tidligt, og så det der, det vinder han jo ikke noget på. Der går skjoldet faktisk også ned, lige da observeren den kommer ud. Der går Banshee så ned. Hero Banshee. Hvis vi kigger på, hvor mange harvesters de har, hvor mange høstere de har, så er det altså 20 broccoli her, der er trukket meget, meget frem med altså 30... SCV's over de 20 probes her, der er i Myvas base. Fresh 20 broccoli her har altså Vikings op klar til at counter de der Void Rays, som altså hurtigt bliver smadret af Vikings med et Vikings utrolig range på 9, som er altså helt vildt høj i forhold til den lille range, som de her sølle Void Rays de har på 6, hvilket er rigtig ærgerligt selvfølgelig. De bliver nerfed i en eller anden fase 1 patch, hvor de altså kom ned på 6 range fra 7. Her kommer der et immortal drop. Spændende. Hvad skal det betyde? Der kommer bunker op her foran i Broccoli's base. Ja, han vælger simpelthen at tage alle sine units om bag basen her. Og det lige imens der går to bunker op her i fronten. Det er specielt det her. Det er rimelig risky det her, fordi han kunne miste hele sin her lige her. Og vi er oppe på 108 viewers lige i det øjeblikket. Men det er altså virkelig spændende det her. Og han warper jo selvfølgelig flere units ind. Han har Warpgate Technology, og han producerer Celata. Nu skal det så ske. Har Broccoli nok 20 Broccoli her? Nok units til at counter det her? Hans Vikings vil selvfølgelig kunne gå imod Void Racen, men når de først er ladet op, så kan han jo også give